vi er kørt i bus i sådan 2,5 timer cirka. Den her statue, det er et symbol på genforeningen mellem Syd- og Nordstaterne under den amerikanske borgerkrig. Og det er den, vi kan se deroppe på toppen, hvor omgivelserne er rigtig flotte. Vi kan se rundt om over på den her side af byen. Der hvor vi står lige nu op på bjerget, der kan man se 4 stater rundt om os. Det er North Carolina, Georgia, Alabama, og vi står i Tennessee lige nu. Så lige nu, der er vi på vej op og hike, og vi har fået et æble med, og folk er lidt foran os, men det er okay. Vi er en gruppe på, hvad er det, 23, der er oppe og går nu, så det er rigtig hyggeligt. Lidt hårdt, men... Så vi er nede på toppen nu. Efter en lang gåtur op ad bjerget, der var meget, der gik opad, men udsigten er rigtig flot, så det var det hele værd. Så vi har kørt en lille smule i bus, og så skal vi har lige været ude og hike lidt op ad den her bakke. Og her skal vi så spise frokost nede i vandet. Er det rigtig godt? Jeg gik helt op til vandfaldet. Lad være med det. Lige nu er vi kommet ind til vandfaldet, som er lige bag os. Og det er rigtig, rigtig flot. Vi er lige gået ned på et sted, hvor det var mere. Der skulle man have, der skulle man holde et reb, mens man gik ned, rundt. Det var pænt stejl. Ja, det er meget fedt, det her. Det telt, hvor vi kommer på det her, det er nok på en hånd. Det er fedt. Det er meget sådan, man køler lidt ned. Og man sløder også en del, når man går de her ture. Det er fedt. Jeg havde gerne bytte den amerikanske natur ud for den danske. Så har vi lige været nede helt ved, hvor vandfaldet er. Vi går op ad en meget lang trappe. Stor trin. Hvis nogen har været på Møn til klip, så er det her gange, hvad vil jeg sige, gange 5.000. Jeg er lidt for pusset. Men det er meget fedt. God træning. Så